Vi skal bestemme A og B i en lineær funktion, og vi har fået opløst to punkter i vores graf. Den første er y1 er lige med ax1 plus b, og den anden er y2 er lige med ax2 plus b. For at bestemme A, så kan vi opstille vores to ligninger op mod hinanden. Så det hedder ax i anden plus b minus ax første plus b er lige med y2 minus y1. Så siger vi starter med at ophæve vores parenteser. Så det hedder ax anden plus b. Og fordi vi ophæver en minusparentes, så skifter vi fortegn. Så det hedder minus ax anden minus b. Det er lige med y2 minus y1. Men vi vil gerne have isoleret a. Og det kan vi starte med at få fjernet b, for vi kan allerede se her, at b går ud med hinanden. Og for at gøre det nemmere for os selv, så kan vi opskrive det her på en anden måde. Så det hedder a x anden minus a x i første. Det er lige med 2 minus b. Og vi kan allerede se her, at hvis vi dividerer det her med sig selv, så skal vi også gøre det på den anden side af lighedstegnet. Så det til sidst hedder a lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og så har vi bevist a. Vi skal kunne bestemme b, så derfor bliver vi nødt til at isolere b. Og jeg skriver den op igen, så det hedder y1 er lige med ax1 plus b. For at kunne isolere b, så skal vi minus ax1. Så jeg sætter den over på den anden side. Ja, så jeg sætter den over på den anden side. Og nu når vi har minusset ax1, så kan vi skrive b, og b, altså b, er lige med y1 minus ax1.